Det handler om den her mand. Han går ud i ørkenen med en appelsin. Han bliver stoppet af politiet, som spørger ham, hvad skal du med den appelsin, der du går rundt med? Det kan jeg ikke fortælle jer, desværre. Det kan jeg ikke. Så fair nok og sådan noget. Så næste dag, så går han med 2 appelsiner, en i hver hånd. Så spørger politiet, hvad skal du med alle de appelsiner? Der er 2, ikke? Så siger han, det kan jeg ikke fortælle jer. Og så fair nok, så går de videre. Så næste dag, så har han en hel pose fyldt med appelsiner. Så møder han politiet igen. Hvad skal du med alle de appelsiner? Det kan jeg desværre ikke fortælle jer, siger manden igen til politiet. Rimelig flabet. Så går han videre. Næste dag kommer han gående i ørkenen igen. Han har 2 bæreposer fyldt med appelsiner. Og så kommer politiet. De møder hinanden lige ind i hinanden, ikke? Politiet, de spørger ham, hvad skal du med alle de appelsiner? Manden siger, ja, det kan jeg altså ikke fortælle jer. Det kan jeg ikke. Og så næste dag, så kommer manden igen gående i den ørken der. Kommer faktisk kørende. For der er en bil, som er proppet med appelsiner. Den er simpelthen bare med appelsiner. Og så møder han politiet, som så spørger ham, hvad skal du med alle de appelsiner? Og manden siger, det kan jeg ikke fortælle jer. Så får han lov til at køre videre. Så næste dag, så kommer han kørende i den samme bil, proppet med appelsiner igen. Igen har han gjort det. Bare den her gang har han også taget en trailer med, fyldt med appelsiner, proppet en kæmpe bjerg, top af appelsiner. Så møder han politiet igen, som spørger ham, hvad fanden skal du med alle de appelsiner? Så siger han, det kan jeg desværre ikke fortælle jer. Så siger politiet til ham, hvis du ikke fortæller os det i morgen, så skyder vi dig. Så siger han, okay, fair nok, fint nok, vi ses. Næste dag kommer han kørende i en lastbil, proppet op. Det er ikke kasser, det er bare appelsiner, der er proppet ind i den lastbil der. Så møder han politiet. Så spørger de ham, hvad fanden skal du så med alle de appelsiner? Så siger man, det kan jeg desværre ikke fortælle jer. Og så skyder de ham.